Hvad så sammen? Velkommen til en video. I dag der starter vi videoen ud med at gøre noget lidt usædvanligt, fordi at de sidste par måneder, der har jeg været i snak med en advokat og en sælger, og jeg skal til over for 150.000 for noget, som jeg ikke har set endnu. Lad os finde kontonummeret engang. Det er meget sjældent, jeg bruger så mange penge på noget, jeg ikke har set før. Det er så det beløb, der skal overføres. Det er sygt nok, at man bare kan overføre så mange penge med et stryg, ikke? Du har nået grænsen for, hvor mange penge du kan overføre per dag. Nå, det skal så lige ændre sig. Beløbsgrænse per dag, der har vi den. Skift beløbsgrænse. Vi prøver igen. Overførsel af 160.000. Godkend. Afslut. Så er der overført 160.000. Så er jeg jo sikker på, at nu jeg har brugt 150.000, så er I meget, meget spændt på at finde ud af, hvad jeg har brugt 150.000 kroner på. Men i stedet for at forklare det, så vil jeg bare vise jer det. Kom med. Så jeg har lige været nede hen de her nøgler. Jeg har brugt 150.000 kroner på det rum herinde bagved. Jeg har ikke været heroppe før. Jeg har ikke set det før. Hvad er det for et rum? Lad os vente for at se. Okay. Spændende. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan genkende sådan et rum her, men så er der også et værelse herinde. Det loft, der også har set bedre dage. Og det enkelte vindue der. Jeg har simpelthen, hold kæft der meget ego herinde. Jeg har simpelthen købt et loftrum. Så er det nok, I sidder og tænker sådan, hvad fanden har ideen været bag det? Jeg kan godt mærke, jeg skal nok ikke stå herinde, der er meget ekko. For cirka 3 års tid siden nu, der var det, jeg købte min allerførste lejlighed. Den købte jeg i selv samme bygning, som jeg står i lige nu. Og med den lejlighed, så fyldte der et loftrum med. Og de her loftrum har lidt kunne bruges som sådan disponable rum. Altså hvis du bare skulle have noget opbevaring. De kunne også bruges som gæsteværelse. Og der var ligesom de her forskellige use cases. Det er en betonvæg. Griner. Sjovt, der bare sætte en plade på. Mange af de lejligheder her i den her bygning her har sådan et loftrum her, og det er fordi op på den øverste sal lige under taget, så er der sådan en slags, hvad kan man sige, gang, hvor der er, at man har mulighed for ligesom at have et stort værelse, ligesom det her, eller så er der nogle mindre rum. Det kommer lidt an på, hvad ens lejlighed har haft til at starte med. Det er sikkert også noget, man kunne byde ind på dengang, at lejligheden blev bygget, så kunne man vælge at så tilkøbe et større værelse her ovenpå. Der har før i tiden været snak om, at man skulle ligesom bryde alle de rum ned, og så ligesom lave lejligheder her oven på den her øvre etage her i stedet for. Det er ikke blevet stemt igennem ejerforeningen, så det er stadig nogle enkelte rum, som tilhører hver enkelte lejlighed. Det loftrum, jeg havde, det var teknisk set klassificeret som etværelses lejlighed ifølge tinglysning. Det vil sige, at man må gerne leje det ud til beboelse. Der er også der er ikke noget køkken og bad herinde, men der er derude på gangen, som ligesom er sådan en slags fælles kollegieområde. Det der jo så er, at der er specielt ved det værelse her, det er, at det har fulgt med en ejendom, som er erhvervsejendom her i boligen. Det vil sige, at det størrelsen på det her er jo lidt større normalt, og det er jo fordi, at jeg går ud fra, at erhvervsejendommen har slået to lejligheder sammen, og det her det er ligesom et rum, som har tilhørt en lejlighed, og så rummet han ved siden af, det har tilhørt den anden. Og så der var det, at faktisk grunden til, at det kommer til at ske, det er faktisk, fordi jeg er inde i Facebook-gruppen til selve ejerforeningen her, finder ud af, at der er en, der har skrevet omkring, at han har et loftværelse, han måske gerne vil sælge, eller så vil han gerne udleje det. Indtil videre så har det været udlejet, men han skulle ikke rigtig bruge det længere, så han tænkte på at sælge det. Jeg valgte at smide et bud. Jeg smed faktisk 180.000 som bud til at starte med, men sagde han, hvis du kan fikse alt det praktiske, så får du det 150. Jeg gik i gang med at finde advokater og alt, der skulle til for ligesom at få det her ting løst, fordi det ligesom er noget, der hører med en anden ejendom, så det er jo, så man skal ligesom sælge noget af sin ejendom fra for at fikse det her, så det var ikke bare ligesom at sælge en lejlighed, fordi at det er kun en lille del af lejligheden, der skulle sælges, som så var det rum her. Det der er det sjove ved det er jo, at værelset herinde ved siden af, selve det rum her, det er på størrelse med det værelse, som min roommate Tia, han har fået. Det her det er cirka de der 18-19 kvadratmeter, hvor det her herinde, det er cirka 12 kvadratmeter. Det vil lige rundt regnet sige, der er cirka 31-32 kvadratmeter at bruge. Godt nok med skråtag, men det går.
men jeg er cirka 32 kvadratmeter for 150.000 kroner. Der skal højst sandsynligt laves det samme som det tidligere loftrum, fordi nu kender vi processen, vi kan finde ud af at lave det effektivt, og den skal egentlig bare have samme tur. Det er formentlig det samme, der skal ske herinde, er lidt planen, og hvad det så skal bruges til, det synes jeg jo vil være lidt spændende, og så eventuelt I kunne komme med nogle forslag med. Der er vist nogle regler i ejerforeningen om, at man ikke må bruge det til sådan noget Airbnb-udlejning og sådan noget der, fordi så kommer der for mange mennesker igennem opgang og sådan noget der. Men der kan være nogle forskellige use cases i forhold til det, at jeg kunne bruge det selv til et eller andet. Det kan være, at man skal have podcaststudier op, det kan være, at man skal have, jeg ved det ikke, det kan være, at man skal have gæsteværelser op. Der er alle mulige muligheder. I hvert fald, jeg fik bare et godt tilbud, jeg tænkte at slå til, få det fikset, mens man stadig kan. Worst case scenario, så får jeg det sat i stand, så har jeg et loftværelse i god stand, som man måske kan sælge til en ung studerende, der gerne vil have et billigt sted at bo, eller så bare have et ekstra rum, når man bor inde i byen. 32 ekstra kvadratmeter. Hvad synes I? Er det her dumt køb eller ej? 160.000 kroner, vi kan lige prøve at slå det op en gang, hvis det er 32 kvadratmeter. Det er under 5.000 kroner per kvadratmeter. I det område, jeg bor i lige nu, skulle du have en lejlighed, jamen så koster sådan i en dårlig stand nok omkring de 15.000. Jeg har gjort et, jeg ved ikke om jeg har gjort et røverkøb, fordi det er sådan lidt use case til det her, er lidt specielt. Men får man sat det i stand, finder man ud af, hvad det skal bruges til, så er det nok ikke en helt dum investering. Ham, der havde det før mig, han har lejet ud til ca. 2.200-2.500 om måneden. Lad os sige, at jeg lejede ud til 3.000 om måneden, jamen så er den betaling, jeg har lagt for lejligheden, tjent hjem på omkring 5 år. Så hvis I godt kunne tænke jer at se nogle videoer, hvor det er, vi får fikset rummene her, skriv en kommentar ned under videoen, hvad skal vi lave i rummene. Jeg tænker mig bare at smide sildeben, ligesom vi gjorde det i de andre rum. Sort Toltex kunne være varmt, men jeg ved ikke, om vi skal gennemtænke det lidt mere som et, måske mindre som et studie eller mere som et rum. I don't know, vi skal finde ud af det. Der er også rigtig meget eko herinde, fordi der ikke er nogen møbler. Der er mange sjove muligheder. Airbnb, det vil være genialt. Skriv noget i kommentarfeltet, hvad det skal bruges til. Det er min anden ejendom. Det er varmt, så må man se, hvad der skal ske med det. Spontan køb måske? Ja, det ved jeg ikke, men det gør nok ikke lige så god udsigt som fra min lejlighed af, men det er overhovedet ikke dumt overhovedet. Lidt fjordudsigt og sådan noget, der er mega god beliggenhed. Altså, kan man få 32 kvadratmeter, hvor man ligesom måske har et soveværelse herinde, og så har man en stue herinde for 3.000 kroner om måneden, hvis man fx er på SU eller lignende. Det er altså ikke helt dumt. Det duer bare. Genialt, mand.